Og action. Og velkommen og godmorgen. Så er jeg vågen igen. Det plejer man at gøre. Nu er jeg så vågen her. Nu bor jeg her. Og vågen her. Jeg kunne så have vågnet alle mulige andre steder. Jeg kunne have vågnet i lejlighed ved Middelhavet. Kroatien, Italien, Spanien. Nu er jeg vågen her. Til ikke særlig meget. Det er ikke noget at gøre noget ved. Lad os få noget lys ind her. Det virker lidt køligt, ja, det er dejligt. 21 grader. Lad os rimme sengen. Vi kan jo simpelthen... nej, jeg vågner her nu. Jeg har ikke penge, fordi jeg har afleveret mine penge til online-lån, så... Men det stopper altså på et tidspunkt. I dag, der vågner jeg så op, så har jeg mine penge igen. Det har jeg til sommer 2023, men der er så lige lidt lang tid. Der er lidt lang tid at vente til 1000 dage. Men om 1000 dage, så når jeg vågner, så har jeg nogle penge igen. Så er jeg færdig med de der øjne. Det er jo nok det, jeg skal nok helt frem dertil, før mit liv bliver sådan nogenlunde normalt igen. Om 1000 dage, men det kan jeg jo lave en ny video, når jeg laver det der. John venter på bedre tider, 500 dage, så når jeg er færdig med det. Så kan jeg starte en ny videoserie, der hedder John venter på bedre tider, 1000 dage. Yes. Men det ved jeg ikke, om vi skal lave. Jeg har ikke lavet, så jeg har lavet 30 videoer. I den der videoserie, John venter på bedre tider, 500 dage. Det kan vi selvfølgelig også, skal vi kalde den her video. Det kan vi. I stedet for bare at kalde den god fredag, god weekend. Men det kan vi også sige. I have en god fredag, en god weekend. Jeg er altså bare åben her, jeg er ikke åben, jeg er vågen her. Bare de er jo halv 8. Jeg vil se en film på Netflix, det kan jeg se videre på. Så kan vi simpelthen tage et glas aftervand. Nej, der sker noget. Der sker lidt større ændringer med min økonomi til februar. Så har jeg 1000 kroner ekstra. Det er det, jeg går og venter på. Jeg håber på, at der kommer en markant ændring. Til februar, til 1. januar, betaler jeg jo sidste afdrag på det lån. Mit liv er jo blevet nu, at jeg skal gå og vente på lån, der er betalt ud. Altså, jeg kan ikke rigtig leve livet mere. Mit liv er så bare blevet, mit liv er, at jeg betaler lån. Nu, og så vente på, at lånet er færdigt. Der er jo et lån, der er færdigt nu. Det er jo det her gamer keyboard, men der er jo hele tiden så lidt penge. At jeg betaler 6.800 om måneden, eller 7.000. Det er jo ikke det, der har forandret mit liv markant. Ja, det er jo flere tusind kroner, jeg har brug for. Jeg har jo brug for at komme op på mindst 3.000 om måneden i rådighed. Det har jeg jo ikke mere, så jeg må for evig tid, må jeg minde mig om mit schema, jeg lavede her, at det er svært at komme ud i gældsfælde. Jeg må simpelthen minde mig om til evig tid det her, at ud af det, de penge, man har til rådighed efter regninger, der skal man sætte en god pæn slat penge til husholdning og lidt smule opsparing og sådan noget ting. Det er 5.000 kroner, er ikke særlig mange penge. Ikke til mad og opsparing og tøj og møbler, og der ikke, hvis jeg skulle have en bil også, så kunne jeg godt lægge 1000 kroner oven i det der. Eller 2000, hvis jeg skulle spare have 1000. Man skal nok lægge, hvis man har en bil, så skal man nok lægge 1000 kroner til side, bare til den der grønne årlige ejerafgift og ansvarsforsikring, hvad man nu skal plus til. Ikke til reparationer, men til de der periodiske eftersyn, olieskift og sådan nogle ting. Så kan man lægge 1000 kroner oveni også til benzin. Jeg ved ikke, hvad en liter benzin koster. Koster måske, skal jeg bare sige, 10 kroner literen.
Jamen, så er det 1000 kroner. Det er 100 liter benzin, man kan købe på et måned. Det er bare sådan et snit. Der skal altså også noget benzin i sådan en bil der. Man kører, jeg kan ikke køre uden benzin, så det er 1000 kroner om måneden i benzin. Og der kører så 15 km på literen. Det er 1500 km. Mellem 1500 og 2000 km man kører på måned. Det er ikke engang det er 50 km om dagen. Så man kan altså ikke ligge og køre rundt 200 km. Man kan jo sagtens komme langt rundt. Altså man kan jo ikke ligge og køre 300 km rundt i bil hver dag. Altså 30, der er 30 dage i måned, så 30 gange 3 det er 10.000 km. 10.000 km skal man så nærmest have næsten 1000 liter benzin. Så det er jo små 10.000 kroner. Så hvis man har tænkt sig og tror, man kan ligge og køre rundt bare 100 km om dagen i sin bil der, det er jo du kan jo ikke regne med, at den kører 20 km liter. Skal sige, en økonomisk bil kører 15 km på literen i snit. Jeg skal sige 10 liter benzin om dagen, 150 km. Det er altså også, det er 100 kroner, det er altså 3.000 om måneden. Så skal man så bare ligge og køre rundt en halvanden 100 km. Det er jo ikke, det er 75 km. Det er faktisk, det er tur op til Nordsjælland og lidt rundt og tilbage. Hvis jeg tror det som YouTuber, jeg skal, det er hver dag at køre op et eller andet sted og lave noget video, køre op til Tisvilde og hjem. Sådan næsten hver anden dag, eller køre til Køge, eller Roskilde og sådan noget, lave noget video hver dag, så skal jeg altså bruge 3.000 kroner til benzin. 100 kroner benzin hver dag, det er jo 3.000. Så at sætte 1.000 kroner af til benzin hver måned er altså ikke særlig mange penge. Og så kan man sætte en anden 1.000 kroner seddel af til den der årlige grønne ejerafgift. Det kan være mellem det allerbilligste er jo 50 kroner om måneden, og så stiger det til mange op til 300-400. Sådan en Ford Mondeo stationcar koster vist omkring 300 kroner om måneden i årlig grøn afgift. Som små 4.000 om måneden, og sådan Ford Focus er lidt dyrere, det er ca. 250 kroner om måneden. Så kan man jo finde ud af, hvad for en type bil man vil have, men det er på princippet, er, hvor større bilen er. Hvor mindre kører den på literne, når det er de ældre, og hvor dyre bliver det så grøn. Ejerafgift, man kan godt få økonomiske store biler og stationcar, men de er jo så kun få år gamle, og de koster så rigtig mange 100.000 brugt. Og hvis man også skal til at låne penge på det, jamen, så er der også noget, der hedder værditab i bil, hvis man køber en brugt bil til mange 100.000 og laver et lån til 7 år på det, jamen, så har man betalt en masse penge på den 7 år i bil, men den er så også faldet i værdi på 7 år, og den er faldet voldsomt i værdi også. Der er jo kæmpe værditab, så det er altså kostbart at hente bil, der er det. Så der er jo nogen, der bruger 10.000 kroner om måneden på det, på at have en bil. Jamen, hvis de betaler 3-4.000 kroner om måneden, hvis de betaler 3.000 om måneden i afdrag på en bil, på sådan en kæmpe billån på flere hundrede tusind, og så samtidig oven i de der 3.000 kroner, de måske afdrager, der falder bilens værdi også. Hver eneste måned falder bilens værdi rigtig mange tusind. Og så kommer alle kaskoforsikring, ansvarsforsikring, årlig grøn afgift også. Og så kommer alle de der periodiske eftersyn, selvom ikke bilen går i stykker, så skal bilen jo serviceres. Og så kan der komme rigtig mange tusind kroner til benzin, og det kan jo så nemt være, som sagt, kører man 150 km om dagen, jamen så er det jo 100 kroner om dagen. Benzin alene kan jo være 3.000, 3-4-5.000. Der er også nogen, der kører rigtig meget. De bruger så 5.000 kroner om måneden på benzin. Så det kan være 10, det kan jeg godt se, det er 10.000 om måneden helt. Men det er så mange penge, har jeg ikke engang udbetalt. Så det er jo urealistisk for mig, at jeg skal have sådan en.
bil til 300-400-500.000. Og der er ikke med et stort billån også til 2-3.000 om måneden. Yes, så har jeg da ikke nogen penge. Så men det koster jo også penge at have, hvis man har sådan en lille gammel sejlbåd eller en havn eller et sted. Jamen, så koster det også 500-600-700 kroner om måneden, bare at have den stående. Sådan en lille sejlbåd, så kan man så også sige, at den der sådan stationcar koster måske så 300 kroner om måneden. Også bare at have stående parkeret. Så det der er billigere end sejlbåd, man kommer altså lidt hurtigere rundt en bil. En gammel sejlbåd, hvis man gerne vil til, hvis jeg gerne vil til Middelhavet og til Italien, Grækenland eller Spanien, så sætter jeg mig bare ind i min bil, og så kører jeg 2 dage. Jamen, så er jeg i Italien, Kroatien, og hvor nu er jeg, Spanien. Det kan man altså ikke, sådan en gammel sejlbåd, så tager du nærmest et halvt år, så er jeg ned til Middelhavet. Og det er ikke noget bare sådan lige, man gør. Det giver altså nogle flere muligheder med sådan en bil. Man kan virkelig komme hurtigt rundt. Man kan være i Middelhavet den ene dag i Italien, og så kan man køre 2 dage, jamen, så kan man være i Portugal 2 dage efter. Ja, så kan jeg køre en lang dag, så kan man jo være nede i Polen eller rigtig langt op i Sverige. Jeg kan jo køre herfra til Stockholm på en dag. Der er 600 km til Stockholm. Kan man godt køre og stille og roligt med pauser. Så jeg kan tage afsted nu her, klokken lidt i 8, 10:08 om morgenen. Kunne jeg køre om times tid, og så vil jeg være i Stockholm, i en sent eftermiddag eller i aften. Det kan man altså en bil. Og men der er næsten før, man kan nå at køre tilbage igen også. Yes, nu er min dag startet, skal ikke være mere end 2 dage. Men jeg har også betalt min husleje, min afdrag og sådan nogle ting. Og jeg har ikke penge nok til råd om det. Jeg simpelthen, det er min fejl. Det er min fejl, at jeg simpelthen, at jeg skal have printet det ind i min hjerne. Altså, det skulle bare være så omvendt. Det skulle så være, at de der 1.500, jeg havde til rådighed. Og for eksempel der måned havde jeg 2.000 kroner tilbage, fordi jeg betalte 7.000 til lån. Så det skulle være omvendt, så skulle jeg have 7.000 til rådighed og 2.000 kroner til noget gæld og afdrag. Så det er helt omvendt, jeg skal have. Det er faktisk ikke mere end 1.500 kroner, men jeg må have under 2.000 til gæld. Det kan jeg bruge en tommelfingerregel med, hvis jeg skal have de der minimum mellem 4.000 og 6.000 til rådighed, så må jeg ikke skal have under 2.000. Under 2.000 tager min kaskredit, der er jo minus 39.000, og der betaler jeg 2.700 det. Så der er faktisk ikke mere, end jeg må have, end jeg har den kaskredit, jeg har nu. Jeg bestemmer at trække ned 20-30-40.000. Det er faktisk ikke mere afdrag, jeg må have det, så kan jeg måske have til en computer. Jeg betaler 600-800 om måneden. Jeg skal også have en ny computer på et tidspunkt. Men jeg skal helt ud af det der med, at jeg går og laver de der. Hvis jeg skal have en ny computer, så er det ikke noget, jeg skal til at afdrage over 2 år med 800 kroner om måneden. Så er det simpelthen noget, jeg må forsøge at spare op. Det er også derfor, ud over det her. Rådighedsbeløb, det er, jeg skal altså dele de penge. 1.000 kroner, det skal altså også være opsparing, så man kan meget fint bare lægge 1.000 kroner oveni, så sige, det skal, man skal minimum, man skal have 6.000. 6.000 til husholdning, hvor 1.000 kroner opsparing. Så har man 3.000 til mad, og så har man 1.000 kroner til lommepenge og transport. Og hvis man har en bil, jamen, så har man 1.000 kroner til benzin. Det er som sagt kun 100 liter. Det er altså ikke mere end 1.500 km. Det er 50 km om dagen. For 1.000 kroner om måneden kan man altså i benzin kan man nok køre mere end 50. Hvis bilen kører 15 km literen, jamen, så er det 50 km om dagen. Det er ikke særlig meget, og det er jo ikke bare benzin, det er også, hvis jeg kører til København, skal man jo også betale parkeringsafgift.
Men nu er der vist nogle... det der må jeg finde ud af, men der er nogle steder, man, man kan parkere sin bil gratis, eller et sted lidt yder på København, og så må man gå ind til det indre København. Yes. Godt.